Hej, jeg hedder Rasmus Nikrans. Jeg cykler mountainbike til daglig i Holte Mountainbike Klub. Lige nu er jeg på en træningslejr i Kalpe. Og jeg går på Vium Gymnasium i 3.G. Og jeg har studieretningen mat og fysik og kemi på B. Og jeg har et 3-årigt forløb. Jeg hedder Magnus. Jeg går i 2.H på Vium Gymnasium. Jeg har samt matematik på A. Og så dyrker jeg også mountainbike. Vi er på træningslejr i Kalpe. Og det gør Team Danmark-ordningen det muligt for os. Derudover så har vi også mulighed for at rykke afleveringer og komme på træningslejre. Og det gør, at det er perfekt at kombinere skole og sporten på et højt plan. Ja, vi kan jo både bruge det til træningslejre, men også hvis vi skal ud og køre løb. Og så er det jo klart, at vi går glip af en masse undervisning. Men selvfølgelig så får vi udskrevet det fravær, vi får, og så kan man også få ekstra undervisning med lærerne, og det er rigtig effektivt at indhente sådan et læringsforløb med en-til-en undervisning, og det har jeg selv brugt meget. Så hvis du godt vil både have din sport på topplan, men også skolen samtidig, så er Vium Gymnasium et rigtig godt valg. Og lærerne har rigtig meget forståelse for, at man også styrker sport på høj plan. Og det gør det nemlig muligt at både kombinere sporten og skolen på høj plan. Og det var faktisk også en af grundene til, at jeg valgte VG. Ja. Så hvis du godt ved det, så skal du vælge VG, fordi at, der er en rigtig stor gensidig respekt mellem lærerne og eleverne, og det gør det helt perfekte for en sportslig elev.